Former WBA and WBC world champion hailing from Copenhagen, Denmark, please welcome the challenger, the Viking warrior, Mikkel Kessler. And introducing his opponent across the ring, the fighter on my left, fighting out of the red corner, wearing platforms trimmed with red and white. His official weight, 76.2 kilograms. His record stands at 41 fights, 36 wins, 4 defeats, and 1 bout even, including 25 knockouts. Hailing from Belfast, Northern Ireland, ladies and gentlemen, please welcome the reigning and defending WBA Super Middleweight Champion of the World, Brian Magee. For femte gang i karrieren kan Mikkel Kessler tage en VM-titel. Denne gang, der er modstanderen Brian Magee. Mikkel Kessler, der skal bokse i klassisk stil, forsøge at jabbe til Brian Magee, holde den akavede irske højrefodsbokser på afstand, og for alt i verden må Kessler ikke gå i slagsmål og i nærkamp med ham. På fødderne. Er Magee for langsom? Kessler ind og prikker til ham, men Magee når ikke ind. Kesslers benarbejde hurtigere. Kessler er der godt med jabbet. Bevæger sig godt. Hvor hører boksen i Herning? 10.000 tilskuere det hele på. Igen er Kesslers benarbejde hurtigt nok, den kommer væk. Her kommer Magee og rammer. Først med venstrehånden hele tiden. Sådan. Der mangler lige et par centimeter i, at den rammer ind. En bevægelig, en hurtig Mikkel Kessler, der kun én gang er blevet fanget af Magee. Tempofyld første omgang. God højre for Kessler går ind. Arbejder godt med sit venstre jab. Fantastisk fodarbejde Kessler har her i første omgang. Går den rigtige vej rundt om den irske højrefodsbokser. Dybt arbejder Kessler. Højre klipper til. En god første omgang af Kessler. Bevægelig, hurtig. Godt venstre jab. Kun fanget en enkelt gang af Magee. Og hører Jimmy Montoya tilfreds. All I want you to do is get the ring up on. He'll fall right into you. He's throwing wild. He's trying to catch you with something because he thinks he's going to hurt you. Yeah. He cannot hurt you, I'm telling you. All I want you to do is relax a little more and put your combination, keep that right hand going.
prison, they'll come to watch their right hand, throw it double, upper top, down. Okay, push it back. Trying up and Doing well. Almost alert. You are the best, remember. You are the best. Come on, show him. What's he then been for? Okay. Seconds out, round two. Kessler fortsætter i det høje tempo med sit dobbelt jab, venstre jab. Magee søger tættere ind på Kessler nu. Hele tiden skal Mikkel passe på, at Magee ikke får mulighed for at stange ham. Flot kombination, Kessler. Og Magee ind og stange igen med hovedet. Pas på, Mikkel, du ikke får en øjenskade. Det vil være grimt. Godt venstre jab fra Mikkel. Mikkel Kessler væk, netop som Magee skal til at stå i kontra. Fantastisk højre hånd fra Mikkel. Kom med den igen. Og igen, der er den igen. Ind i ribbenene. Mikkel Kessler er offensiv, hurtigt, bevægelig. Har dit venstre jab. Hurtigere end i hans seneste kampe. Og er der godt med højre end dyb. Magee hiver efter vejret. Han er medtaget. Sådan. Oha, Mikkel, han har ikke kommet derinde med hovedet. Han går ind med hovedet hele tiden, Magee. Afstandsboksning. Flot, Mikkel. Mikkel hurtigere på både hænder og fødder. Højeren går ind. Trukne bifald. Igen rammer han, og hovederne støder det sammen. Og Mikkel rammer rent på kæben igen. Stor, stor Kessler omgang. Og igen i dyb. Magee er ramt. Han er færdig. Han er ramt dybt igen. Og tror jeg får svært ved at komme igennem den der. Han siger, han kan fortsætte. Pabon giver ham lov. Gong Gong redder ham. To gange nede. Stor Kessler omgang. Næsten lige så dræbende som et leverstød, venstre leverstød. Og her på hovederne rammer sig, tror jeg også, de støder hovederne sammen. En veloplagt Mikkel Kessler, vi ser. Hold afstand til ham, pas på hovedet, Mikkel, at han ikke går ind og stanger. Mikkel meget hurtigere på benene. Tre gange dyb, kaldes savret op og lykkeligt. Fantastisk.
fantastisk indsats af Mikkel. En Mikkel Kessler mere veloplagt end meget, meget længe. Brian Magee ramt af sin egen medicin. Dybe slag. Tre dybe under ribbenene. Det var en dyb venstre Magee fældede Rudi Markus med. Og så går Mikkel ind. Og netop med dybt arbejde stopper han Brian Magee. Jimmy Montoya tilfreds. Pat Magee, mand i hjørnet for Brian Magee. Ikke hans far. Magee havde ingen navn på de kanter. Hen og lykke til. Ja, som jeg sagde i vores introduktion, under normale omstændigheder, så er Mikkel en klasse over Brian Magee. Og det var netop, hvad han var i den her kamp. Magee fik ikke lov til at komme ind fra et. Fik ikke lov til at gå ind og spøjle. Fik kun ganske lidt lov til at stange. Og kom aldrig ind på halvdistancen. Mikkel hurtigere, hårdere, bevægelig, med et stort slagrepertoire end Mikkel Kessler, som på toppen af karrieren i årene 6, 7 og 8. Og det blev så hævnens time. To danske nederlag. Mads Larsen, der tabte til Magee, og Rudi Markusen, der tabte, er i den grad blevet hævnet for nu at blive i CC'ernes verden. Dybe højre. Mikkel var klar til at følge op, hvis han ikke blev der. Louis Pabon har vinket af. Mikkel Kessler, VBA-verdensmester igen. Prøv at se, hvordan den sidder. Ja, man skulle næsten tro, at det var noget, Mikkel kunne huske fra dengang Brian Magee blot var sparringspartner for Mikkel Kessler op til Joe Calzaghi-kampen, der trænede de sammen. Og det kan jo være, det kan være, at Mikkel kan sige noget om det i interviewet. Det kan jo være, at Mikkel allerede ved den lejlighed har lagt mærke til, at Magee ikke just kan lide dybe slag. De dybe slag afgjorde. Og det var netop de dybe slag, som Mikkel selv skulle tage sig i agt for, men den kom.